Bo Vestergaard havde nogle heste på Halmstad, der gik vældig godt, i hvert fald et par stykker af dem. De har fået genvalg til Åby, Bo. Great Shadow, NO, kommer ud. Den havde du et kedeligt startspor med sidst. Og den trippede sådan lige lidt ud af volden, men den satte af i trav. Heldigvis tredje gang gjorde han lidt svær var han ud af volden der, og springspor og skulle vende lidt skarpt der, men alt i alt så løste sig så alligevel. Nu er det jo så lidt trangt spor 4 her, og det er vel ikke nogen fordel for ham, så det må være lidt outsider. Under alle omstændigheder kørte du fremad med hesten, og sejren den blev let. Kom det bag på dig, at det faktisk blev så sikkert? Nej, det gør det jo altid, men han har god løb hernede og god tid, og har egentlig haft en sejr inden for Vesten ret rundt i ørene, men har haft lidt uheld med i løben, så det var ikke nogen overraskelse for mig, at han vandt løb. Det var det ikke. Hvis han går glat her på Åby, så har han en chance igen? Det synes jeg. Hvis han kommer ud fra hans fjerde spor der, så er han selvfølgelig en af dem, som kæmper om sejren. Bo, så starter du Fightervang også, endte i dødens ret tidligt faktisk, og vandt derfra, kæmpe sig til sejr deroppe igennem opløbet med et par længder. Dem må du have været stolt af også ved den lejlighed. Ja, men jeg synes, han har udviklet sig. Jeg synes, han er blevet bedre og bedre. Jamen, det er jo været en hest, som man vidste, der var udvikling i, men som har været lidt sent udviklet. Og jeg synes, han går fremad for hver start, han går. Og nu klart, nu får han jo flere penge på kontoen, men jeg tror nok, han skal klare det også. Og så er det her med, at den har anden række. Det plejer du at sige, det betyder ikke noget for den her hest, for den er ikke specielt hurtig fra start. Nej, han er jo ikke noget lyn fra start, men det er klart, anden række på Åby og sidde lidt langt tilbage der, når du har to open stress. Altså, det kan godt være lidt svært, men jeg tror, han skal løse det. Han har, jeg vil sige, formen sidder, og hesten er godt gående. Nu har hesten det her startsport 10, vi snakker om. Altså, er det en hest, du kan tage initiativ med, hvis det er sådan, de vil komme til at køre taktisk? Ja, det kan jeg godt. Selvfølgelig kan jeg det, men jeg tror nok, der skal blive fart i løbet. Det plejer der at blive på Åby. Det er nok mest sikkert, at Fightervang går fejlfri af de her heste. Men det kan da godt være, hvis de begge to går fejlfri, at det er Great Shadow, der har en større vinderchance. Eller hvordan ser du på det? Ja, jeg vil sige, at begge to er vel to outsider. Begge to har chance for at vinde løbet, men det er klart, det skal jo flaske sig lidt. Og som du siger, spor 10 og fjerde spor på volde. Jeg vil kalde det to gode outsider, og begge to har chance for at vinde os. Rigtig god udflugt. Tak for det.